Hver vinter vokser isen, men hver sommer smelter den tilbage til det punkt, der er meget mindre og tyndere end før. At tage for lange bade kan være med til at fremskynde den globale opvarmning. Ja, store konsekvenser kan det have, hvis vi ikke tænker på miljøet. Længere bade kan fremskynde naturkatastrofer og global opvarmning på lang sigt. Hvert år bliver indlandsisen mindre. Den smelter simpelthen, og det betyder, at havene stiger. Alt på grund af den globale opvarmning. Skån miljøet. Husk det, hver gang du sætter dig ind i badet. Det eneste, vi vil have dig til, er at tænke over miljøet og den globale opvarmning. Vi vil gerne have dig til at tage kortere bade.